Folk kigger ikke på dig, fordi du ser ikke specielt ud. Altså, det var en virkelig sær oplevelse. Ja. Når vi gør det her, så det bliver jo sådan en kasseform, ikke? Nu leger du sådan lidt, nu er det lægerne, der laver diagnoser og så videre, ikke? Det var også psykiaternes bog, det her. Og det bliver jo sådan lidt, når jeg så hører det tit der, eller så hører det tit der. Det er jo lidt noget andet, når vi møder dem uden virkelig verden, vil jeg sige. Altså, vi er måske ikke så interesserede i, at det her er en, forstår mig ret, at det her er en let moderat, en svær depression, er det en krise, er det en sorg, eller hvad er det? Vi møder et menneske, der på en eller anden måde er i en situation, hvor at deres humørbarometer ligger ret lavt på det, ikke også? Der er mange ting, som de ikke kan, føle sig af håbløshed og sådan nogle ting. Så vi møder dem jo selvfølgelig på en anden måde, den her karikerede form, til det op på her. Og jeg tænker, hvis man skal tage helt det spil ind, skal man jo også tænke institutionen med ind over, ikke? Altså, hvad er det, institutionen gør ved sine aktører, både også som personale, men også ved det. Samme spørgsmål. Hvis vi prøver at kaste et blik her på, hvordan er det så et? Ja, hvem vinder? Altså umiddelbart, nu selvfølgelig meget gerne byde ind, så tænker jeg noget med, dels var der forskel på det, man mødte mest, som gav største problemer. Ikke? Så misbrugerne gik meget igen hos mange af jer, men det var også nogle, vi sagde, det er ligesom, de er der jo, og det er på den måde, at vende os til, der hvor de fik kirker omkring, jeg sagde begge steder, alle steder, jamen det handler om de her ting, vi måske dækker over det her misbrug. Ikke? Hvad er der af forstyrrelser under noget der? ADHD repræsenteret både hvor meget møder dem, men også et par et-tal og to-tal ved, hvor stor udfordring jeg synes det var. PTSD en særlig gruppe, der når man støder på dem, giver helt særlige udfordringer. Angst, det samme. Depression kom en del med. Det synes jeg, der var interessant at se. Og igen så tænker jeg, hvor meget er der tale om sådan depression i, som vi også er inde på, hvor meget er der depression, som vi møder dem hos os selv eller hos vores venner og kollegaer osv. Hvor meget er der tale om sådan en speciel form for institutionaliseringsdepression, der kan opstå med langtidsfare. Det kunne være interessant at gøre sådan en overvejelse af det. Der kunne så også være fængselskulder. Ja, men det er jo det. Men jeg kan godt forstå, at man siger fængselskulder, men det bliver også sådan lidt, hvad dækker der så egentlig over? Ja. Altså, der nuanceringen i det er ikke så... Nej. Ja. Men det er rigtigt nok. Psykopati kom noget på. Sindssygt kom lidt på, når vi stod på problemer. Måske meget sigende, at de sindssygt at vi fik cirka, vi stod ikke så tit på dem, skulle vi også meget nødt gøre. Når vi stod på dem, så har vi et problem, og de hører ikke til hos os. Udfordringen er helt særlig. På retspsykiatrisk afdeling, der har vi haft en underviser, men vi har faktisk ikke nogen underviser lige nu. Det er vel også lidt til 70 patienter, er der ingen underviser. Der er aktivitetsmedarbejdere, og der handler det om ergoterapeuter, hvor de har pilateshistorier for at løbe lidt på løbebånd. På den måde for at røre sig lidt med underviser. Det havde en på et tidspunkt, som stoppede før nu, og jeg har ikke fået en ja. Jeg kunne godt tænke mig at sige det generelt omkring den alle sammen i kontakten, og så hæfte mig særligt ved to. Jeg havde lidt håbet på, at jeg også vendte pilen i den retning, fordi så virkede det som, det kunne jeg lige sige noget om dem, ikke? Og det jeg godt vil sige noget om, det er lidt omkring psykopaterne, og det er lidt mere omkring ADHD. Så det var jo meget heldigt. Og det der har jeg bestemt noteret mig. Det synes jeg, der var interessant, den måde, vi talte det lidt på. Men spørgsmålet er der nogle undersøgelser over, eller statistikker over de forskellige psykiske lidelser? Nej, altså ikke meget bekendt. Det sidste, jeg har hørt, og nu dem, der ved mere end mig, og indbyder det her, det er, at der er ambitioner om, at der skal være sådan en screening af alle indsatte. Det er jo ret svært at nævne noget om det der programinstruktører. Og tanken er, at man på en eller anden måde skal kunne screene alle indsatte. For at vælge nogle af de her psykiske lidelser antager. Og jeg har også nogle fortælle, at jeg faktisk er gået i gang nogle steder ved at gøre det. Jeg har meget vanskeligt ved at se projektet for mig. Det må jeg indrømme. Jeg synes, det er meget kærkommet. Men hvis det er psykiater, man har til at skrive alle de her indsatte, der sidder rundt omkring vores institution, så er det sådan, at vi må stille, og vi må sidde den, og det er der ikke.
Men der er ingen tvivl om, at der er fokus på det. Særligt det, der har været med til at give fokus på det, er ADHD'erne. Der er måske også nogle af jer, der har set forskellige artikler i pressen og har sagt, at det ikke fokus på, hvor mange voksne ADHD'er er der egentlig ude i vores institutioner. Men jeg tror, det er med i flerårsaftalen. Jeg tror, det ligger en aftale om, at vi screene alle vores udsatte. Jeg ved ikke, der er nogen, der ved mere, som ikke endelig bliver det. Der er lavet en undersøgelse på det med de grupper med de helt unge opholdssteder. Ja. Og det der, hvor det viser sig, at der er rigtig mange damp og ISD i de der steder. Ja. Og det er dem, de får bagefter det også. Så derfor smider det af. Ja. Jeg har her fra en Henrik Starnik. Han har skrevet noget på noget, der hedder specialpædagogik. En artikel der, jeg fandt på nettet. Der er en undersøgelse, der står her. Han har fulgt, hvordan det er gået 208 børn, der fra 1969 og 20 år frem blev henvist til Børne- og Ungdomspsykiatrisk Hospital i Aarhus på grund af hyperaktivitet og uopmærksomhed. Altså dampen af ADHD, ikke sandt? Og så skulle han videre, som børn levede de op til kriterierne for ADHD, og mine tal viser, at 47% havde fået en dom, hvor det kun galt for 2% som helhed. Men altså, vi er stadig nede på sådan nogle små histopisme. Der er ingen tvivl om, at de her voksne ADHD i den grad har fået nogen til at sætte kiggerne for og finde ud af, hvad handler det her om. Jeg vil meget gerne sige lidt mere omkring ADHD'erne. Jeg kunne godt tænke mig først at sige noget andet. Jeg har forsøgt at lave skema. Over de her lidelser, som jeg har nævnt, og med tanke på, om det er altså fra egen hånd, så det er bestemt ikke noget videnskabeligt og hvad kan man sige, valideret og realiseret og men det er sådan nogle tanker for en simpel underviser med interesse inden for feltet omkring, hvad kan man forvente i kontakten med de forskellige grupper, som vi har set på. De første to, jeg har valgt at slå sammen, de sindssyge mentale retarderede. Der har jeg skrevet, at de skal bruge hurtigt opsnappe. Altså min postulat er, at det virkelig er mentale ved at sindssyge, at vi vil hurtigt se dem i systemet. De første, de sindssyge, de sejler rundt, særligt ved de her åbne og ustrukturerede spørgsmål. Det er det, troede, der bliver nævnt tidligere ved Råslands